alle sammen, og velkommen til video. Og vi begge to kommer til at lave YouTube. Ja. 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 Der kommer også link i beskrivelsen til Rasmus i min kanal, så ja. Jo, 2 fordi. Ja, jeg har også X. Eller skal jeg jump X eller uden? Ej, må jeg få en... Ej, hallo, må jeg godt få en X, da jeg har kun én. Der så altså sådan virker. Okay, jeg tager 3 notch og en stack golden. Jeg fik ikke et sværd. Okay, skal jeg bare jump med X? Skråstreg spawn. Hallo drenge, skal jeg jump med X eller hvad? Jamen nej. Drenge, skal jeg jump med X eller skal jeg ikke? Hvor mange notch skal jeg jump med? Jeg jumper bare med... Jeg jumper med 8. Sådan der. Og så skal vi lige have en string. Ej, så tager jeg 2 gange kittet. Ej, nu lagger jeg. Selvfølgelig lagger jeg. Ja, jeg røg ud. Jeg joiner lige hurtigt igen. YouTube. Jamen, jeg kommer ind. Jeg er inde igen nu. Så nu kan vi op. Yes. Nej, vi skal jo først ned af PP. Det er mig! Stop, jeg flækker dig. Skal jeg flække dig? Ej, stop! Jeg er ved at dø! Nej, det gider jeg ikke. Det gør vi på Badline, så. Det er Badline. Det er mig, der spiller Badline der. Vi flækker Tobias, Raller. Vi flækker Tobias nu, når han er så... Ej, stop nu, drengen! Det er nu! Nu skal jeg lige... Okay, der er en dude. Vi skal flække ham og dude over. Wow, noob. I ser ikke engang... Okay, nu er der også en Iron, tror jeg. Tobias, stop! Skipper det K, ham skal være flækket. Han er så irriterende.
Han er sådan ude Skive. Nu når han hedder Skipper. Han er bare sådan en skipper. Ja, det er lige meget. Stop nu, skipper! Hans chestplate. Ja, nej! Hvem delen tog mit gear? Nu er golden apples fedt. Der var nogen, der tog guld. Det vil jeg ikke have. Du var mit guld. Jeg synes faktisk, jeg kunne tage lidt respekt. Tobias, skal du have gearet? Her. Tobias, der ligger gear. Tobias, der ligger gear til dig. Din hjelm er broket, Raller. Tak for gear. Bubba, han er ikke inde. Jeg tror ikke engang, han har en Minecraft-account. Piggy. Hey, rulle. Styr. Ja, vi tænker også, at jeg slutter videoen af. Nu skal jeg bare lige bruge min parkour-skills. Nej, jeg har faktisk ikke. Vi ses i næste video. Hej. Subscribe, like. Yes, 7 likes. For der kommer en ny video op med Raller. Vi ses i næste video. Hej.